står her på årets jagtmesse i Hillerød med Henrik fra Browning. Henrik, hvad sker der i år med Browning? Jamen, vores 725 Sporter er blevet opgraderet i år. Okay. Den kom jo for 4 år siden, og i år har man så valgt at opgradere den efter kundernes ønsker. Der er kommet nye bagskæfte i, hvor man kan sætte skæftevægt i. Den har fået udvendige chokes. Vi har tilbydet ny gravering på 2 forskellige typer forskæfte, 3 forskellige løbslængder. Justerbar eller ikke justerbar skift, højre eller venstre model. Der er udskiftelige bagkapper. Der er simpelthen det hele. Den kan tilpasses til hvem som helst, hvor som helst. Så hvis du som nye skal ud og finde det våben, du kan have hele livet, ja, så er 725. Det er et rigtig godt bud på, hvad du skal have en gang for det alle. En anden nyhed, Henrik, det er jo det her med den største målgruppe og den største voksne del af jer, det er kvinder. Det er kvinder, ja. Hvordan griber Browning det an? Jamen det har vi gjort i år. Vi har taget vores 25-serie, som er vores entry-level produkt. Og det er jo samme gode Browning-kvalitet, samme holdbarhed. Den er bare lige til en lidt mere moderat penge. 15.800 kroner. Den får så både også højre og venstre. Og samtidig har vi nu valgt i år at lave en model specielt til damer og juniorer. Damer og juniorer? For korte skæfte. Pistolgreb er flyttet tættere på aftrækkeren for folk med små hænder, okay. Typisk som piger. Skæftet er for kortet. Stadigvæk den rekylgæmpende bagkappe i, som gør det behageligt at skyde med. Men nu kan også folk, som ikke er så store og lange, har altså mulighed for en fabrikslæder bøs, der lige passer dem. Alle de nye modeller og Browning generelt, det har man jo mulighed for at komme ud og prøve. Det er det i dag. Kom og prøv. Det koster der kun lærduerne. Patroner og bøs, det stiller jeg til rådighed. Kom og se det. Kom og find ud af, hvad det er, der passer dig. Bliver overbevist. Det er en mulighed. Det er også lige så godt. Hvis du ikke finder noget, der passer dig, er du også blevet klogere.